og velkommen. I dag vil jeg gerne lave sådan et armbånd her med krydser. Og til det, der skal vi bruge en væv, og stillingen skal være sådan skrå. En pind, 5 orange elastikker, 5 grønne, og så nogle sorte elastikker. Pilen, den skal vende den modsatte vej af jer. Vi starter med at tage en sort her og køre den hen. Og så kører vi bare hele vejen ned ellers. Og så når vi kommer til her til den anden sidste, så laver vi den skråt ned på den her i midten. Godt. Så starter vi igen, bare herfra. Og så kommer vi ned til den her, så den skrå. Og så kører vi også bare ned til den anden sidste. Og så laver vi den skråt ned. Sådan. Så må I godt lige presse det lidt ned her. Så skal vi bruge farverne. Ja, vi skal først lige bruge en lille sorte her. Så tager I den her. Laver den som et 8-tal. Ruller den sammen. Og sætter den ned på den lille sorte, eller hernede på den sidste. Så tager vi en farve. I dag vil jeg gerne lave det orange og grøn. Så tager I, laver et 8-tal. Og sætter den sådan her. Og så laver vi det skiftevis i farver. Sådan der. Ser det sådan her ud. Godt. Så vender vi den rundt. Sådan. Godt. Så tager vi pinden her. Og så tager vi hernede. Den der er lige her med. Nummer 2 der kommer. Efter den der lille dut vi har lavet. Husk at holde fast på dutten, så den ikke går af. Så tager vi her, den her, og så flytter vi den herover. Og det samme gør vi med den anden, der var her. Og flytter den herover. Sådan her. Så tager vi den sorte hernede, og flytter op her. Og sådan bliver vi bare ved.
Og så når vi kommer hertil, så tager vi bare den helt samme sorte. Og så kører vi den... Hvor kom den fra? Nå, den kom fra lige meget. Så kører vi den og kører den herop. Den ved jeg ikke lige, hvor kom fra. Vi gør den herop. Så tager vi den anden her. Kommer fra den her. Nå. Så tager vi den anden række. Hele vejen op her. Og det er det helt samme, bare ned og tage den her nederste sorte. Og så kører den op og hen. Her, det samme, tager den, og så kører vi den skråt op her. Så skal vi have fat i en sort. Her igen. Og så tager vi her og kører pinden ned under alle dem her, der er hernede. Så tager vi den sorte og stikker på her, og så kører vi det hele op igen. Uden at få noget af nogle af de andre elastikker med. Godt. Sådan her. Og nu er det så, vi skal til at hive det op. Hvis jeg ikke taber dem her, der er heroppe. Godt, så finder jeg slås. Vi finder en lås. Her. Så tager vi en lås, og så låser vi den her med de her to. Og den anden ende. Godt. Jeg håber, I også har fået lavet et rigtig flot armbånd hjemme hos jer. Og tak fordi I vil se med. Jeg har også lavet andre videoer, hvor jeg laver Rainbow Loom. Så hvis I kan se nogle af mine andre videoer, så skal I bare gå ind på Rainbow Loom _jordbær, så har jeg for eksempel lavet en video med jordbær. Men tak fordi I vil se med, og husk at smide et like. Hej hej!